Kan du fortælle om din kunstneriske og musikalske profil? Altså, jeg arbejder i feltet mellem elektronisk musik og lydkunst. Og jeg kan godt lide at arbejde med mange forskellige medier. At blande performance, installation, multikanals setup, som vi arbejder med nu. Og arbejde også med videoprojektioner og lys. Og sætte det sammen på nye forskellige måder. Men hvor at musikken eller lyden er det bærende i værket. Hvad er inspirationen for det, du har lavet her til Diamanten? Lige i øjeblikket er jeg meget optaget af at arbejde med andre bevidsthedstilstande, og det har jeg faktisk været igennem længere stykke tid. Så det er meget noget med trance og hypnose, og nogle gange har jeg også eksperimenteret med selv at gå i hypnose i mit studie, inden jeg ligesom har skulle arbejde med nogle forskellige værker. Så det kommer sådan meget ud af en proces med nogle værker, hvor at jeg har fokus på det, og også har forsket sådan i for eksempel shamanistiske bevidsthedstilstande. Og, ja. Er der nogle særlige udfordringer ved at arbejde i et rum som det her? Ja, altså det er jo enormt spændende, fordi det er jo stedspecifikt værkt, man lige er i gang med at skabe. Så det er jo sådan, det er på rummets præmisser, man arbejder, så det handler jo virkelig om, at man lytter ind og finder ud af, hvordan kan man bedst muligt få sit værk til at spille sammen med rummet. Er der noget særligt, du vil udtrykke med det her værk, som du har skrevet? Altså, jeg synes meget, at det her, det værk, som jeg kommer til at præsentere nu her, det er virkelig meget en stemning, og netop en sådan, skal sætte folk i en anden form for bevidsthedstilstand. Og så min virkelig store inspirationskilde, det er naturen, så også have en fornemmelse af, selvom det er det elektroniske univers, jeg har bygget op, så have fornemmelsen af noget, der er meget tæt på sådan naturens kræfter. Okay. Hvad betyder det for dig som ung kunstner at få lov at lave et værk til Den Sorte Diamant? Jamen, det er jo en kæmpe, hvad skal man sige, kæmpe mulighed og ære, og det er meget sådan beæret over at få lov til at prøve at arbejde med både i det her rum, men også med så mange højtalere, og så også bare et sted, hvor at der kommer så mange forskellige mennesker hver dag, og ja, så det er virkelig en spændende udfordring.